Det her er den skjulte poesi, der ligger i København en januaraften. Enjoy. Nina Bangs Plads. De opkalder en intetsigende plads efter vores første kvindelige minister. Vor Frue Sogns menighedshus. Og herinde Rundetårn. Landemærket. Eckersbergs berømte billede af bomberne, der slår ned i Fruetårn, er malet med et perspektiv cirka herfra, hvor jeg står på. Måske lidt længere tilbage, men jeg tror ikke meget længere tilbage. Cirka her. Dem af jer, der fulgte med i historie, vil kunne genkende det her. Der har vi så Trinitatis Kirke, og i baggrunden med det oplyste kors, det kvadratiske tårn af Frue Kirke. I dag en pæn, spidsborgerlig domkirke i klassicistisk stil. Men dengang skydeskive. Så er vi på vej op mod Havs og Plads. Sankt Gertruds Kirkegård. Her hvor denne tilsyneladende uskyldige børnelegeplads ligger, og en parkeringskælder, som få bruger, så vidt jeg ved. Lå i hvert fald i 1500-tallet Sankt Gertruds Kirkegård. Opkaldt efter det kloster, der plejede at ligge på området. Det var på den her kirkegård, der ligger under denne asfalt og under den legeplads. Under denne asfalt og under den legeplads. Der blev Torben Oxe, hovmester på Københavns Slot,
En af landets rigeste og mest indflydelsesrige mænd. Han blev henrettet, fordi kongen mente, Christian den anden, som senere blev afsat eller fordrevet, mente, at hovedmanden Tom Moxe havde forgivet hans elskerinde, den hollandske Dyveke. Så cirka der, hvor legehuset står derinde nu, der fik han hugget hovedet af, efter at 12 bønder, så vidt jeg husker, fra Solbjerg, det der i dag hedder Frederiksberg, dømte ham efter gammeldansk lov, og efter devisen, ikke vi, men hans gerninger dømmer ham. Jeg er i restauranten Gertruds Kloster, en anden lille rest af middelalder København. Og så en lille ikke-historisk detalje. Hvad er pointen med de der? Jeg spørger bare. Der er en ordentlig melankolsk skønhed i det her sceneri. Her går jeg og filmet lige over 6 minutter i HD. Og lidt som en tørs, fordi jeg går og snakker med mig selv. Så er vi på Kultorvet. Den er de centrale, vigtigste torv i København. Det var det første torv, man mødte. Den gamle Nørreport. Den nye Nørreport, som lå over ved Nulpunktstenen over på den anden side af S-togstationen. Et lille tip til nye københavnere. Hvis der er hul i økonomien eller luft i økonomien, så køb deres kød der. Slagteren ved Kultorvet. Det er good shit. Det er virkelig good shit. Ja. Jeg tror, jeg vælger at slutte den her, hvor jeg kigger ned af Frederiksborggade begyndelse og ned til Nørreport. Hej.